Dancing for UNICEF, en gallaforestilling på Det Kongelige Teater til fordel for UNICEFs arbejde for verdens katastroferamte børn. Dansere fra Den Kongelige Ballet. Musikere fra Det Kongelige Kapel. Dansk Danseteater med Caroline Henderson. Mere end 300 frivillige på og bag scenen. Verdensstjerner fra Royal Ballet Covent Garden, American Ballet Theatre, Georgian State Ballet. Billetter købes på www.dancingforunicef.dk.